komme ind. Ja, jeg vil jo nødigt trænge mig på, men jeg vil godt lige ønske dig rigtig hjertelig tillykke med den her Philips video vidundermaskine, du har fået fat i. Og så lige vise dig, hvad den kan, hvis du kan. Hvad hører jeg? Noget med kvinder og mekanik er ligesom mænd og bernæssovs. Slet ikke. Hvis du hører efter, så kan du lære det hele i løbet af 0,5. Se, der er 5 knapper her. Den femte, den skal du ikke røre ved. Det er optageknappen. Når du trykker på den, så bliver alt på båndet slettet til tid og evighed. Og du skal ikke af med mig endnu, vel? Den næste, nummer 4, det er, hvis du spoler tilbage. Og så springer en over. Og den der, det er, hvis du spoler frem. Knappen i midten, det er stopknappen. Og den sidste, ja, det er startknappen. Men den har du stiftet bekendtskab med, for ellers så sad jeg jo ikke her. Igen. Ja, som du lige har set, så er dit Philips video aktiv video. Åh ja, hvem der bare var ung og smuk og slank igen. Nå, nu skal jeg vise dig, hvad din Philips maskine også kan. Som du kan se, er der 2 knapper, der hedder Picture Search. Den til venstre kører baglæns, og den til højre kører forlæns. Prøv at trykke på den til højre, og tryk så på play, når jeg er på billedet igen. Tryk nu. Tak. Det bliver helt svedt, ikke? Ja, nu er det jo ikke bare for skæg og ballade skyld, at maskinen her kan afspille det med 7 gange hastigheden. Finessen er jo, at du hurtigt kan spole frem til den sekvens, du gerne vil se. Der er nogle Philips videobåndoptagere, som kan med 3 gange hastigheden. Nu skal vi så prøve noget andet. Hvis du har en knap, der hedder slow, så prøv at trykke, når jeg siger nu. Og når jeg er på billedet igen, tryk så på play. Er du klar? Nu! Der har lyst til at se det i detaljer, trin for trin, hop for hop, så skal de gøre sådan. Tryk på stilknappen og tryk play, når jeg er i billedet igen. Det bevæger sig kun trin for trin, hver gang du trykker på knappen. Skal vi prøve at trykke på knappen, indtil jeg kommer ind i billedet igen? Værsgo, tryk nu. I flere modeller er der også mulighed for at se en optagelse baglæns i normalt tempo. Se, det var så de første af de 5 T'er, der gør Philips video til aktiv video. Lad os se på timingen. Du trykker på set clock. Indstiller klokken. Trykker next. Indstiller årstallet. Next, indstiller måneden.
Next. Indstiller dato. Til sidst trykkes på end. Skal du på ferie og ikke vil gå glip af tipsfodbold, gør du således. Tryk på call. Derefter på next. Maskinen indikerer til start. Indstil til tidspunktet for kampen. Tryk next. Stopknappen lyser. Slut for eksempel kl. 18. Tryk next. Dato. Next. Program 1. Tryk til slut. End. Du kan programmere 5 programmer ind. På nogle af de nye filmmaskiner findes der en båndtidsaflæser, der tæller i timer og minutter. Ved tryk på counter kan du aflæse de antal minutter, der er spillet ind. Ved et tryk på denne knap kan du aflæse, hvor meget bånd der er tilbage. Det er en fordel for dig med hensyn til båndøkonomien. Det var så bare et lille lynkursus i, hvad du kan foretage dig med din Philips videomaskine. Men bevar mig vel. Der er jo mange flere muligheder og knapper på en Philips video. Men det kan du sætte dig ind i ved at læse den detaljerede brugsanvisning. Og så husk, at en meget vigtig knap, det er jo stopknappen. Men du skal ikke bruge den nu. For nu vil Philips præsentere dig for en lang række højaktuelle film, som du kan leje til din videomaskine. Og så trækker jeg mig langsomt tilbage, hvis jeg bare ønsker dig endnu en gang til lykke. Og tak for det, at jeg og Philips aktiv video fik lov til at komme ind i din stue. Og velkommen til Philips nye verden.